Jakob Ankersen, Esbjerg, 22 år, højre midtbane. Martin Brathwaite, Esbjerg, 21 år, angriber. Jeg plejer bare at kalde ham wank. Det kommer egentlig ud af et anker, så wanker, og så kommer det egentlig bare ud af, det lidt hurtige kamp at sige wank. Manden, han er utrolig vild med McDonald's mad. Altså, den Big Mac, den får ikke en chance. Det er nemmere at råbe Mac end Martin, vil jeg sige. Så det er meget naturligt. Ja. Mac. Kontroversiel, vil jeg sige. Meget. Han kan godt lide at lave de ting, som man ikke må gøre. Han kan godt lide at bryde grænserne. Hvis det er sådan, de siger, han skal løbe til A, så løber han til B. Ja, det er vi ikke bange for. Jeg er personligt kæmpe fan af det der gulvtæppe, der sidder deroppe. Det er det fineste kvalitet, det her. Hvis jeg kunne få et gulvtæppe derhjemme sådan her, så er det nok det, jeg sover med, tror jeg. Men udlægger. Ja, det kan jeg. Jeg fik først debut som 20-årig, hvor man kan sige, der er mange, der får debut noget før og får nogle kampe der. Men derefter synes jeg egentlig, det går meget hurtigt med at få en masse spilletid og noget erfaring og sådan ting. Jeg havde en sygdom, der hed Calvet Perdes, der gjorde, at hoftekuglen den smuldrede. Sådan har jeg forstået det. Og det gjorde, at jeg skulle holde den i ro, men det var jeg ikke altid god til. I den tid troede jeg også selv, at jeg skulle være fodboldspiller, så jeg stak af fra kørestolen og så videre for at komme ud og spille fodbold. Men heldigvis så hele det, og så jeg bare kunne udleve min drøm og komme dertil, hvor jeg er nu. Når det så man først begynder at spille fra start, så gør man meget af det, træneren gerne vil have. Og jeg tror egentlig for os begge vedkommende, at nu spiller vi egentlig bare, som vi selv vil, og det er egentlig derfor, det går godt. Vi spiller egentlig bare på vores instinkt og gør det, vi lige føler for. Og det betyder ikke så meget, at vi laver fejl engang, men fordi når det lykkes, så plejer det at give et mål. Jeg synes, at nogle personer bliver udtaget måske lidt for hurtigt. Og jeg gider ikke sidde og nævne navn eller noget, men jeg gider heller ikke sidde og have ondt i røven over det. Så derfor så er det egentlig ikke noget, jeg tænker så meget over det der U21-landshold. Jeg har egentlig ikke intention om at komme et sted hen og sidde på bænken i den her alder. Jeg synes, det er vigtigt, at man spiller en masse, og så kan det andet lidt komme i anden række lige nu. Så længe jeg spiller, så er jeg egentlig tilfreds i den her alder her. Hvis Mourinho han begynder at rykke lidt i mig, så kan det godt være, at jeg lige pakker mine ting. Men det ved jeg ikke, om han gør. Så nu må vi vente og se, hvad det bliver. I starten manglede skarpheden meget, og jeg synes, det bliver bedre og bedre for hver kamp. Jeg tror også, det kan gavne en på længere sigt, at man har spillet under pres på den her måde. Det er lidt anderledes end at være i toppen, så jeg tror, det er noget, der kan gavne en. Jeg tror, det bliver en rigtig intens kamp med masser af fight og sådan nogle ting, og så håber jeg lidt, vi trækker os fra med 3 point. Altid lige peace, altid lige peace. Ses, kanal 9. Filmer han endnu? Jeg ved ikke. Bare løb nu.